Plus Roast Gamer her, og nu skal vi lige ud og finde pinboard ude i mørke. Og min lillebror her, han er bare pisse på et. Hold kæft. Han tror bare, der kommer sådan en monster. Hey, jeg er ikke mand. Iskold. Iskold. Jeg er ikke iskold lige nu. Jeg er hans henne. Hej. Jeg kommer ikke med pinboard. Skal du skateboard? Okay. Creepy. Gå videre. Det er ikke ind i det her rum. Det er ikke ind i det her rum mere. Slut. Helt mørkt. Nu er vi så kommet udenfor igen, og hvis vi skal gå rundt om huset her, så iskold. Ja, godt. Kom. Gå. Kom, ud. Mørk. Og inden du kan se, shit, man hater det. Ikke dem drog. Det er bare forstået. Jeg failede. Okay. Creepy. Vi løber lidt. Wow. Og vi henter lys til alt det hele. Stadigvæk. Hvorfor kan man pennyboard? Hvis det ligger indenfor, bliver kraft som sur. Jeg tror faktisk, det ligger indenfor. Stadigvæk rundt. Jeg tror ikke, det ligger indenfor. Lidt sådan. Baby. Tyk. Okay. Vi går videre. Jeg kan ikke se den sted. Der går ned. Så går man hele vejen rundt. Og finder man musik. Så vi skal ind i det der mørke rum. Der man nederen. Nu vil vi så komme hen til bilerne. Jeg går mere langt. Kom. Gå videre. Haftet med at finde et penge på. Det er mere sådan. Ind og lege armen. Udskue hjelmen på. Nej, ikke hjelm. Se. Jeg ved ikke. Var det noget fra solen? Ikke så ikke set, fordi det er helt mørkt. Ej, der er alligevel lyst over. Just. Lige få lov til at se det inde. Så er der bare gå rundt. Jeg er nødt til over. Hvad er det? Jeg prøver at se. Og der står vi bare min lillebror. Okay. Gå på en pinboard til indenfor. Shit, der kommer nogen. Hold kæft. Det er til min lillebror. Nej. Tobias. Det kan det være herinde. Tobias, lille her. Hvad er det? Titus. Hvad er galt med Tobias? Shit. Er det roligt? Shit. Vi er lidt beskyttelse. Hvad laver han? Jeg finder mit pennyboard. Pennyboard? Skal du få det, eller hvad? Ej, du er helst. Jeg er så 2 tvillingebror. Vi er oppe på sten igen. Ser godt sammen som mig. Det er godt sammen som mig. Yes, boy. Jeg er nødt til at løbe i uld. Så kom jeg indenfor. Og jeg fandt ikke en pinboard. Måske det indenfor. Jeg kigger lige. Se. De